Hej alle sammen. I så jo min tidligere video. Eller, jeg ved ikke, om I har set den. Men hvis I har, så håber jeg, at I har subscribet. Abonneret, mener jeg. Undskyld. Og like. Og ellers, så vil jeg lige give jer endnu en video om den her 5'er udendørs bold. Vi skal se, hvilken bold er bedst af basketballs. Ikke helt af basketballs. Enten er det indendørs 5 bold, indendørs eller udendørs 5'er bold, eller en helt normal basketball. Så lad os se. Jeg lavede også den her i går, men jeg kan ikke helt huske, om jeg filmede den. Det tror jeg rent faktisk ikke, jeg gjorde. Jo. Men nu laver jeg lige en. Og jeg lover jer, det er så sjovt. Au! Det er solen. Den er ikke særlig rar at se på. Okay. Vi starter med en helt normal basketball. Målet er der, og jeg står lige ved siden af. Smidt. Står I se mig? Jeg står her. Jeg står der. Nå. Skal er det okay? Jeg håber, jeg henter lige. Her har vi en helt normal basketball. Ja, de skal pumpe den mere op. Ja. Vi starter med bare lige en arm. 3, 2. Damit. Så prøver vi med indendørs 5'er bold. 3, 2, 1. Jo. Så prøver vi med udendørs 5'er bold. Se, 3, 2, 1. Prøv lige en gang til. 3, 2, 1. Scorer jeg. Ej! Jeg tænker, hvis... Jeg ved godt, den kun tog 3 minutter. Men jeg tænker, hvis I gerne vil se en video om Fortnite, som jeg laver, fordi jeg har rigtig gode skins, og se nogle emotes på videoen, så kan I godt gøre det, men så skal I bare lige gå ind og like og abonnere. Og hvis vi kommer op på 100 likes, så laver jeg en salto ud over trampolinen. Og ja, det tør jeg godt. Hvad vil I se i næste video? Vil I se mig køre på skateboard eller spille Fortnite? Vi ses. Husk at abonnere og husk at se alle mine andre videoer.